Slesvig by er en af Danmarks ældste byer, og den var længe også en af de vigtigste. I 1100-tallet og i 1200-tallet der blev flere kongesønner indsat her, enten som jarler eller som hertuger. I 1232 kom turen til Abel, der var næstældste søn af Valdemar Sejr. Han blev gjort til hertug over Sønderjylland fra Kongeåen i nord og ned til Ejderen, og han kom til at bo her i Slesvig. Andre kongesønner blev hertuger eller grever af Lolland-Falster, Estland, Halland eller Blekinge. Hertugen fik noget af kongens magt i sit hertugdømme. Det var meningen, at han skulle være sådan en slags forbindelsesled mellem kongen og hertugdømmet. Men det holdt altså ikke. Valdemar Sejr, han var kun lige død. Før der blev strid mellem den nye konge og hans brødre. Hertugerne ville være så uafhængige som muligt, mens kongen stadig ville have kontrol med dem. Ja, allerhelst ville kongerne nedlægge hertugdømmerne igen. Det lykkedes efterhånden de fleste steder. Undtagelsen er Sønderjylland. Her lykkedes det hertug Abel og hans efterkommere at gøre hertugdømmet arveligt og mere og mere uafhængigt af kongen. Sønderjylland blev i praksis en selvstændig stat, der kun havde løs forbindelse til Danmark. I dag opstår nye stater ved, at provinser løsriver sig. Sønderjylland blev skabt af hertugfamiliens personlige interesser. I 1375 uddøde Abels hertugslægt, og så havde kongen altid chance for at få nedlagt hertugdømmet. Men samme år uddøde kongeslægten også. Mens to forskellige arvinger kæmpede om Danmarks trone, så erobrede greverne af Holsten, som var Sønderjyllands sydlige naboer, de erobrede hele Sønderjylland. De havde i forvejen længe haft den sydlige del i pant, og i 1386 anerkendte dronning Margrethe den første dem officielt som hertuger, dog ikke i Sønderjylland, men i Slesvig. Det skulle blive hertugdømmets navn fremover. Slesvig havde nu samme fyrste som Holsten. Slesvig var stadig knyttet til Danmark og også underlagt dansk lov, mens Holsten var et tysk grevskab. Det gjorde, at de ikke kunne vokse helt sammen, men der var skabt en tæt forbindelse.